Så tak til alle, der har hjulpet med det. Og så glæder jeg mig til, at vi lige om lidt skal til at hen over den der bro. Det ser meget godt ud. Overraskende pænt. Ja. Overraskende, hvis vi kigger ned. Ja. Det er flot. Jeg synes, den er blevet flot med farvekombinationen sort og rød. Og dens profil og i det hele taget dens hældning og bue er meget harmonisk. Så den passer godt ind, og den kommer til at passe rigtig godt ind, når det bliver et boligområde herude.